Mit navn er Brian Mauritsen, og jeg har her på Kongens Nytorv min lille hule, hvor jeg sælger smykker og diamanter. Når folk skikkelig diamanter, jo, der var på. Vi kan lige starte med at vise den her. Nogle helt nye ørehænger, som vi har lavet med rosa kvarts, og det synes jeg faktisk til dit tøj i dag, passer rigtig godt til. Så... Jeg synes, det er godt. Det er i orden. Ja. Det er bare i orden, ja. Jamen, her har vi et lille udpluk af nogle af de ting, man kan se, når man kommer ind i hulen her på Kongens Nytorv. Og jeg lægger stor vægt på kvalitet i smykkerne. Jeg laver mange smykkerne, de er færdige lavet, men vi har også noget som løse diamanter, har vi også på lager. Og her kan vi se et helt fantastisk par diamanter på over 2 karat hver, som jeg lige har erhvervet mig. Perfekte sten hele vejen igennem. Derudover, jamen, så sørger jeg også meget for det der med kvaliteten i smykkerne. Og det ser man tydeligt, hvis man ser et armbånd som det her, hvordan det funkler. Og det er sådan nogle bitte små detaljer, der er med til at gøre, om et smykke er flot, eller hvor et smykke, det bliver noget helt unikt og noget eksklusivt. Jeg holder ofte et lille arrangement, hvis man skal ud og spise i København om aftenen. Jamen, så kan man starte herinde hos mig, og hvis man er i en gruppe på alt mellem 4 og 12 mennesker, jamen, så kommer man forbi, og så får man selvfølgelig noget champagne igen. Og jamen, så kigger vi lidt på diamanter og smykker, og hvis man har nogle spørgsmål, jamen, så kan man stille hvilket som helst spørgsmål til mig inden for den her branche. Champagne er mere champagne-tid, ikke? Champagne-tid, ja. I København. Det er rigtigt. Det er ondt.